På Aarhus Universitet arbejder vi efter tre hovedoverskrifter. Forskning, uddannelse, samarbejde. Verden står over for en lang række store udfordringer. Klimaforandringer. Sundhedskrise. Et demokrati under pres. Hvis vi skal løse de problemer, så skal løsningerne frem for alt komme fra forskningen. Aarhus Universitet er et forskningsintensivt universitet, som dækker hele den faglige vifte. Sundhed, samfund, humaniora, naturvidenskab og teknologi. Vi er et bredt universitet, og det er vi stolte af. Samfundet har brug for alle vores fagligheder. Vi tiltrækker og udvikler danske internationale forskningstalenter, som udvikler og opbygger stærke forskningsmiljøer. De skaber gennembrud og udmærker sig både i Danmark og på den globale scene. Forskningen på Aarhus Universitet går i stigende grad på tværs af landegrænser, sektorer og traditionelle fagdiscipliner. Vi arbejder hårdt for at nå vores mål, og vi arbejder sammen. Forskning er fundamentet for alle vores aktiviteter. Det gælder også vores uddannelser og måske vores vigtigste opgave, at uddanne unge mennesker. Det er dem, der bærer universitetets viden ud i samfundet, og det er dem, der skal bringe vores viden med sig ind i fremtiden. Når man studerer på Aarhus Universitet, får man en forskningsbaseret uddannelse på højeste faglige niveau. Og man lærer at sætte den i spil i praksis. Hos os er der ikke langt fra forskere til studerende. Undervisningen foregår i et levende studiemiljø med fokus på dyb faglighed, samarbejde, iværksætteri og dannelse. Det er vigtigt, at det faglige går hånd i hånd med det sociale. Derfor er vi glade for, at der blandt vores studerende er et meget højt engagement, også i frivillige aktiviteter, der bidrager til det gode studieliv. Social trivsel skaber faglig trivsel, og når vi spørger vores studerende, er der en meget høj tilfredshed med studiemiljøet. Universitetet er ikke til for sig selv, vi er til for samfundets skyld, og det kalder på samarbejde, både med private virksomheder, med offentlige institutioner og med civilsamfundet. Vores samarbejde omfatter både forskning og uddannelse. Det kan være forskningsprojekter med store, små og mellemstore virksomheder, iværksætteri hos forskere og studerende, projektsamarbejde med erhvervslivet eller vores omfattende rådgivning af myndigheder inden for f.eks. fødevare, miljø og uddannelse.